Jakob Krag. Sherwin. Velkommen til Spanien. Jo tak. Gutter, jeg har taget Jakob Krag med til en lille snak omkring nogle fede emner inden for top performance. Og det har jeg, fordi Jakob er en af de dygtigste sælgere og forsikringsagenter, jeg kender. Og jeg har faktisk arbejdet med Jakob i 5 år nu, siden om siden vi mødte hinanden i Codan Outbound. Og har sidenhen bare arbejdet sammen og udfordret hinanden og presset hinanden. God konkurrence. God konkurrence. Du har i hvert fald været med til at presse mig det ekstra mange gange. Ja, lige måde. Jakob, jeg har valgt at tage dig med i dag, fordi der er én ting, jeg synes, du er vanvittigt dygtig til udover at sælge. Det er også det her med at udskyde glæden og gaverne. Og du snakker tit om delayed gratification. Hvad betyder det for dig? Jamen, super godt spørgsmål. Man kan sige, kort fortalt, som du selv var inde på, så er det jo at skubbe en glæde. I stedet for, at du måske indløser checken med det samme, jamen, så skubber du den glæde senere hen i livet. Og det er i hvert fald noget, jeg har prøvet at praktisere rigtig meget. Og ligesom være et sted, hvor jamen, de gode ting, jeg har, prøve at skubbe dem så lang tid som muligt. Nu snakkede vi også lidt før og så videre, da man kan sige en personlig historie fra mig var jo, at mig og min kæreste for, hvad er det, 3 års tid siden, ja, købte jo en bolig, faktisk vores drømmebolig, et projektkøb i Carlsberg by, som vi så skal flytte ind i det næste år, ikke? Så vi faktisk kommer til at skulle vente i 4 år i alt på at flytte ind i den lejlighed. Det er jo vildt. Det har været up and down, men om jeg vil gøre det igen, det ved jeg heller ikke helt, men det var et meget godt punkt i mit liv. Et punkt, hvor jeg tjente rigtig, rigtig mange penge. Skruede jeg faktisk så meget ned for forbruget, jeg overhovedet kunne. Netop også for, at det ikke skulle gå hånd i hånd, at den her livsstilsinflation og så videre bare fulgte med. 100%. Så det var vigtigt for mig, og det samme med min kæreste. Og igen, det er ikke noget, der har været nemt. Der har også været ups and downs i forhold til at skulle skubbe så meget glæde. Men i bund og grund handler det om, jeg har for eksempel heller ikke nogen bil. Det har jeg jo også prøvet at skubbe så lang tid som muligt, for jeg ved, når først jeg ligesom får en bil eller lignende, så er det svært at gå tilbage igen. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at i og med, at du er en af de bedste sælgere og agenter, ja, så er din løn også i den kategori, så hvis du ville have en fed bil, så kunne du have hentet den for 2 år siden. Præcis. Og det tror jeg, det giver mig endnu mere blod på tanden, det her med, jamen det er ikke fordi økonomien ikke rækker til det, eller jeg ikke har råd til det. Men hvordan gør man? Hvad siger man til sig selv, hvis man er sådan, jeg laver over 1 million kroner om året, jeg kan sagtens gøre alt muligt fede ting, og mine kollegaer gør det, men jeg vælger at lade være med det. Hvad siger man til sig selv? Jamen, jeg tror på et eller andet tidspunkt, der går også lidt sport i den. Ja. Altså, hvor lang tid man kan presse nogle ting. For mig, der er det også noget det her med, jamen, det nemme valg nu, hvis jeg køber den bil, køber en lejlighed med det samme, jamen, så får jeg et sværere liv senere hen. Hvorimod, hvis jeg tager det svære valg nu, jamen, så bliver mit liv senere hen nemmere. Så man kan sige, for mig, der har det også sådan lidt den røde tråd, og selvfølgelig skal der være en balancegang. Det skal jo ikke være sådan, at du aldrig kan leve eller gøre ting, og altså mig og min kæreste, vi prioriterer så at rejse og du ved, hygge os på den måde i stedet for. Jeg købte min drømmelejlighed, da jeg var 27. Altså, og igen, da jeg tjente rigtig mange penge, der gik mig mit mål også ligesom at skrue ned for forbruget. Netop også bare, så mit livsstilsinflation ikke bare vil følge med. Ikke? Så nævner du nogle gode ting, livsstilsinflation. Hvor får du den viden fra, og får du de tanker fra? Jamen, det er jo meget mere at læse. Det er også meget mere sådan afspejelser i kollegaer. Altså, hvad de gør. Det er jo også rigtig vigtigt, ligesom at have nogle mennesker, man sådan ser op til, man kan have en dagligdag sammen med. Så det er meget, jamen, det er bøger, det er læse, det er også sociale medier til en ting. Ja. Altså, følge nogle gode mennesker, som ligesom man får noget inspiration fra. Ikke? Det der med at følge få, men gode mennesker. Hvem kan du godt lide at følge? Jamen, jeg synes jo, en, der sådan, er rigtig god til at formidle meget, meget, meget simpelt, er jo en, der hedder Alex Omosi. Ja. Han er super sej, han er også super, super ekstrem. Men det er jo nogle gange det, der skal til for ligesom at få sit budskab frem. Ikke? 100%, jeg elsker ham også. Ja, men han er bare måden, han formidler på. Han beskrev det meget godt, da han skulle udgive sine bøger. Mm. At han har jo skrevet dem om måske 15-20 gange. Fordi hver gang, så læser han igennem igen. Jamen, er der for meget fluff? Og er der det, så cutter han det ned, så det ligesom kun er essensen i det. Ikke? Der er fucking tilbage. Du nævner det her med, at der kan gå konkurrence i den. Men der nævner du over for dig selv med, hvor langt kan du presse den. Det gjorde du også i dag i isbadet. Vi var i Real Paddleklub, og så skulle vi se, hvor langt kunne vi holde den. Ja. Så kørte vi 3 minutter, og så var du sådan, jamen nu vil du gerne se, kunne du 5, du ramte 5, og nu var det bare konkurrence over for dig selv. Ja. Kan du ramme 10? Det synes jeg jo er monster sejt at vise noget omkring din karakter. Fordi kontrasten er jo at køre konkurrence med sin kollega i forhold til, hvem har den fedeste bil, hvem har det dyreste Rolex-ur. Du ved, der er også en anden form for konkurrence. Ja. Så det handler også lidt omkring, hvordan holder du dig selv i skak? Konkurrencen kan jo være fin nok kortvarig at have med andre, men den langvarige konkurrence er jo med mig selv. Hvor var jeg sidste år? Hvor var jeg året før? Hvor var jeg for 5 år siden? Jeg er konkurrence med mig selv. Jeg er ikke konkurrence med andre. Det er min historie. Det er min bog. Altså, jeg kan ikke sammenligne mit kapitel med andres kapitler. Det betyder meget for mig. Altså, ligesom at være i stand til, at det kun er mig selv, jeg er imod. Det kan være roden til rigtig meget sårbarhed og kedattighed, hvis man går kun og sammenligner sig med andre. Og især, 100%. Når man er meget på sociale medier. Ikke? Fordi dem, du følger, det er dem, der måske er top 1% på et eller andet. Og så lige pludselig får du et eller andet narrativ, der hedder, jamen, du er bare sygt meget bagud.
Hvor hvis man lige pludselig stopper op, og det der med sådan at værdsætte, hvor er man selv i livet? Hvor var jeg igen? Hvor var jeg for et år siden? Hvor var jeg for 5 år siden? Ja, jamen, det er rigtigt. Du sammenligner jo din krop med bodybuilderen, som kun har den, og du sammenligner din økonomi med ham den anden, og din ditten og din datten med dem, der er de bedste inden for deres felt. Og endda måske de bedste af de bedste, ikke? Ja. Det er jo det, de algoritmer, de kan jo. Så når lige så snart du går op i et eller andet, om det er træning, om det er salg eller hvad der, jamen så dem, du bliver fodret med, jamen det er jo bare top 0,01%. Og det er jo klart, hvis du går og sammenligner deres rejse, du kender jo ikke deres forudsætninger. Du ved jo ikke, om de er født med nogle forældre, der kunne hjælpe dem meget længere til at starte 100%. Med, eller et eller andet. Er der familie med dem, der døde, og du har fået en kæmpe arv, eller hvad ved jeg? Jeg er stor tilhænger af det her med at skrive din egen bog, og sammenligne med dig selv, men det er jo det, der er svært. Altså, det er svært, for vi bliver tvunget til at sammenligne os med de andre. Men Jacob, det jeg gerne vil vide nu, og det er fordi, jeg ved, at der er så meget guld. Du har måned efter måned ligget i toppen. I ikke bare 1 år, eller 2 år, eller 3 år, men i rigtig, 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 rigtig mange år. Giv mig nogle praktiske ting. Hvad er det, du gør? For sandheden er, du har også slået mig, ikke bare 1 måned, men flere måneder. Så giv os lidt guldkorn. Hvordan arbejder Jacob Krag for at kunne levere på et højt niveau kontinuerligt? Og man kan sige, der er jo flere sådan hacks. Jeg tror, det handler også meget om at kende sig selv. Hvad motiverer en? Så handler det også om at kunne skelne, hvornår jeg er motiveret, og hvornår jeg ikke. Fordi der er rigtig mange tidspunkter, hvor det er disciplinen, der ligesom, altså, er det bærende element. Du kan ikke regne med din motivation, men når din motivation er der, så er det også bare mos på. Det er jo meget federe at vide, jamen, nu har jeg motivation samtidig med, at jeg grinder og ligesom laver et godt stykke arbejde. Men det kan man ikke regne med. Så man kan sige, hvis vi skal prøve at have sådan, du ved, nogle praktiske eksempler, så noget, jeg sådan har praktiseret over for mig selv, jamen det har været at have rigtig meget fokus på indsatser. Altså processen frem for resultatet. Ja. Så det der med sådan at skubbe alt til side i forhold til, jamen, hvor meget salg laver du osv., fordi det kan variere. Og det har jeg også sagt før, jamen hvis du har styr på processen, og du gør det dag ud, dag ind, hver gang, men den kan jeg stole på, den kan jeg regne med. Så man kan sige, det kan være noget helt lavpraktisk, som at sidde og skrive et kryds, hver gang jeg har lavet et tilbud, eller hver gang jeg har haft en dialog, et eller andet, der er målbart. Hvis jeg så bare ved, at jeg holder mig til den plan, du kan jo sidde og regne baglæns og sige, okay, hvad kræver det at lave omsætning på 30.000 kroner om dagen? Jamen det kræver måske, at jeg har 10 samtaler, der har jeg måske en hitrate på 50%. Jamen så ved jeg, okay, jeg skal snakke med 10 kunder for at lukke 5 af dem. Og de 5 af dem giver måske en omsætning på 6.000. Så kan man ligesom regne baglæns. Og jeg ved, det kan godt være, at jeg så måske ikke når i mål på den dag, men bliver ved med at have de indsatser her. Men dem kan jeg regne med, dem kan jeg stole på. Så jeg er jo meget sådan analytisk anlagt, og går meget op i sådan processer, og ligesom gør det nemt for mig selv. Og igen, jeg er heller ikke perfekt. Jeg kan også blive reddet med lige pludselig. Okay, der er en eller anden, der ligger højt på salgstavlen, ikke? Ja, men jeg kan godt huske, du sagde det til en brief, hvor du lige havde haft en rigtig, rigtig god uge og var blevet ugen sælger, og så kørte vi lidt vidensdeling, hvor du sagde, jeg kan ikke styre salgene og omsætning, men jeg kan styre min indsats, så jeg fokuserer på indsatsen dag ud og dag ind. Og det kan jeg huske, det delte jeg videre også på de sociale medier, fordi jeg synes, det var så fucking fedt. Og sidenhen, så er der også noget af det, vi praktiserer. Indsats, indsats, indsats. Ligger du den, så kommer resultaterne bagefter. Har du andre ting, du gør ligesom for at spille dig selv god? I forhold til cold plunges kørte vi jo dag, men hvad gør du i løbet af en dag for at sørge for, at du får gode dage? Altså man kan sige, det er meget kliché, men det er meget det der med at ikke vinde morgen, men at have bare en god morgen. Igen, det handler jo også om rutiner. Hvis du så meget du kan sætte i rutiner som muligt, og gøre de samme ting. Livet er jo egentlig super, super simpelt. Det er bare ikke nemt. Det er ikke nemt at skulle gøre de samme ting om og om og om igen. Men for mig, altså der handler det om, hvis jeg får en god start på morgenen, det kan være, at jeg står op i god tid. Det plejer at være. Hvad så står du op? Jamen det er lidt forskelligt. 6:30. 7 nogle gange. Det kommer lidt an på dagen og hvordan kalenderen ser ud. Men står op, hopper ned og træner efterfølgende. Kommer hjem igen, bad. Gerne slutte dag med det kolde, for ligesom at få et hurtigt boost. Så undgår man også at have morgenkaffe med det samme. Og så er man ligesom i gang. I hvert fald for mig, så ved jeg, så har jeg fået den største sejr. Det er også det der med at lægge de svære ting til at starte med. Fordi jeg kender også mig selv. Hvis klokken den bliver 5, hvis den bliver 6, og jeg ikke har været nede at træne, og jeg kommer hjem, og jeg måske lige sætter mig på sofaen. Så risikoen for, at du ikke gør det meget større. Så skal jeg til at måske arbejde mod mig selv eller et eller andet, så har jeg det lille ego, der sådan, du har også haft en hård dag, du kan godt, du ved, lige tage benene op, lige se et afsnit et eller andet, eller den kan jeg bare ikke regne med. Men hvis det er disciplin, og jeg bare gør det, bare sådan det er. Og det tager lidt tid, ligesom at komme ind i rytmen, hvor du gør de samme ting. Men når først du har det, og du er blevet bevist i, jamen, når jeg gør det, så bliver jeg også belønnet. Så bliver man også lidt afhængig af det. Igen, jeg er bare super, super analytisk. Ja. Så hvis jeg kan, jo flere ting, jeg kan sætte i kasse og være sådan, okay, jamen, det her virker godt, så skal jeg bare gøre det. Og så skal jeg bare have tiltro til det. Også selvom det måske ikke lige går, som jeg regner med den dag, for eksempel. Hvad med på en måned, hvor lad os sige, du arbejder igennem, og du giver alt, hvad du har i dig, makser ud. Hvordan nulstiller du så dig selv? Lad os sige, det er en tirsdag. Den 31. i måneden, det er en tirsdag. Du har givet den gas hele måneden. Onsdag dagen efter, der er det den første. Der er du på nul. Der er vi forfra. Og den er jo altid sådan lidt psykologisk hård for sælgere. Tror jeg lige meget, hvad for en type arbejde du har, ikke? Det der med sådan at skulle starte forfra.
gøre det 12 gange på et år. Ikke? Det er jo ikke nemt, men jeg vil sige sådan, igen, jeg har så mange ting i kasser, at jeg ved, jamen, jeg sætter mig nogle målsætninger, nu måneden begynder. Det er jo den måned her, hvad vil jeg gerne opnå? Så sidder jeg igen og regner baglæns. Okay, den her løn, jeg godt kunne tænke mig, den måned her, består det her. Hvad kræver det? Det ved jeg lige præcis. Hvad kræver det indsatser? Det skriver jeg ned. Hvor mange arbejdsdage er der? Du ved, ligesom regner baglæns for at se, jamen, hvad er det, jeg skal lave? Hvad skal mit indsats være for at få det outcome, jeg gerne vil have? Og så kigger jeg jo på den, når måneden er slut. Jeg laver i Outlook, så laver jeg en, der hedder månedsretning for april, maj, hvad måned vi nu er i. Og når vi så har den sidste dag, så har jeg den, så kigger på den. Jeg har ikke prøvet nu, hvor jeg ikke er foran den. Så man kan sige, og det giver jo bare et boost. Tror du også, det gør noget ved din underbevidsthed? 100%. Fordi jeg sætter et mål. Det er ikke, fordi jeg har behov for at sige det højt. Det kunne man også gøre, for ligesom at få måske en accountability partner eller et eller andet involveret. Ikke? Jeg har så nogle super gode kollegaer, jeg snakker super, super meget med, så, hvor vi også prøver at løfte hinanden. Ikke også? Skud Sebastian Keller. Skud Sebastian Keller, og det er virkelig meget. Altså, der kan også være dage, hvor det er, vi ringer til hinanden om morgenen og siger, okay, vi skal lige have en pep til hinanden. Og så kan være den ene på, og som du ved, lige får løftet den anden op. Ikke? Det er super vigtigt. Det er virkelig vigtigt at have de mennesker i dit liv. Hvor meget gør det ved dit niveau og din performance og din arbejdsglæde at have sådan nogle kollegaer som Sebastian? Det gør, at der er mange dage, hvor jeg måske ikke føler den, og jeg ved, at jeg nok skal komme igennem dagen alligevel. Men hvor at jeg måske lige tager en halv time ud nogle gange, så ringer vi sammen. Så kan vi måske have det på samme måde, sådan, okay, nu skal vi lige køre hinanden op. Og så ender det stort set altid med, når vi så har snakket en halv time, så er vi sådan, okay, nu skal vi i gang, nu skal vi give den gas. Det er jo ubeskriveligt, fordi jamen, det er jo en kortvarig motivation, men den kan jo bibeholde. Altså, der kender vi også bare hinanden super godt. Der. Men Sebastian er jo en, hvis man ringer til ham, så er han sådan money talk, så han propper dig med positivitet, og han vil gerne arbejde, han vil gerne fremad, og han er også ambitiøs. Men hvad så med den modsatte kollega, ham som siger sådan, du har gjort det godt, du var måneden sælger sidste måned, slap lidt af, tag en ekstra fridag. Ja, og det er jo folk, der er bag dig, der gerne vil have dig til at slow down, så du ikke overhælder dem for meget. Og man kan sige, at de mennesker, negative mennesker, er super, super farlige at have med at gøre. Og man kan sige, hvis du ikke har nogen, der sådan opmuntrer dig positivt, det vil jeg cut fra, så vidt muligt jeg kan. Ikke? Fordi, hvordan gør du det? Jamen, det gør jeg ved, at jeg ved, for eksempel, jeg ved, hvem jeg skal ringe til, hvis jeg har brug for noget kortvarig motivation eller en eller anden gejst, og jeg tænker, nu skal jeg lige vide, jeg er god, og du ved, jamen for fanden, få en kollega til at løfte mig op, ikke? Så ved jeg, hvem jeg ringer til. Jeg ved også, hvem jeg ikke ringer til. Altså, der er jo nogen, der er, som vi plejer at joke lidt med, energivampyrer, der ligesom bare suger energi ud af dig. Der er alt muligt galt, som du lige pludselig skal redegøre for, så bliver du suget ind i det, og ja. Så det putter du også ind i bokse. De mennesker, du skal rive fra, de mennesker, du skal undgå. Det synes jeg er lige så vigtigt. Fordi jamen, hvis du snakker med nogen, der er super negativ, det smitter bare af. Altså, sådan er det også med venner og familie og så videre. Man kender altid det, hvor man lige er godt humør, og så snakker man med en eller anden. Ja, så lige pludselig bliver der bare suget alt energi og livskraft ud. Og så lige pludselig er der sådan super dårlig humør og negativ. Og det er bare farligt. Altså, jo flere positive mennesker, du kan omgive dig selv med, jo bedre. Gutter, I har fået noget guld fra Jakob Krag, the man nu. Og jeg har lovet ham, at der var mad for 6 minutter siden, som han skulle ned og have. I kan se det hernede. Gutterne er startet uden ham. De sidder og venter. Så det var alt, I fik fra Jakob Krag lige nu. Jeg lover jer, I ser meget mere til ham, også i podcasten. Jakob, tusind tak for at komme forbi den omgang. Tak, med ven.